Så har jeg scannet den her, og skal til at skære den ud med en skalpel. Og det gør du simpelthen bare ved, at du tager en skarp skalpel, og så skærer du stille og roligt. Og det her stykke arbejde kan du jo have forberedt. Hvis du laver det med børn, så kan du have det forberedt inden. Du kan også bare vælge at sige, det der stjerner, det gider jeg simpelthen ikke at bøvle med at skære ud som en stencil. Altså, det tager jeg altså bare og... Det tager jeg bare og maler lige op. Jamen, så gør du det. Altså, det her, det er bare min måde at lave en skudsikker løsning for dig, der ligesom siger, jeg synes, det er uoverskueligt at skulle lave det her på den her måde. Eller dig, der gerne vil gøre det nemt for dine børn. Fordi hvis de har en stencil, de kan bruge, så er det altså meget nemmere for dem at få det over. Så det er den løsning, jeg har til dig, der lige har lidt tid til at lave sådan en skabelon. Det kommer vel til at tage mig omkring et kvarter at skære den her ud. Jeg har scannet den, som sagt, så du skal bare printe den ud. Og det er der ingen grund til, at du skal trækkes med at se mig skære frem og tilbage her. Den hurtige løsning, hvis du simpelthen siger, nu vil vi godt være færdige med projektet, nu synes vi ikke, det skal tage så lang tid. Jamen det er simpelthen at købe nogle klistermærker. Altså det kan jo være hvad som helst. Og her har jeg så lige tilfældigvis nogle stjerner. Og så kan du bare sætte dem direkte op på. Og så kan I blive ret hurtigt færdigt. Det kan jo være i alle mulige slags klistermærker, man kan sætte ind bagpå. Det behøver jo ikke være stjerner, det behøver jo ikke være en stjernehimmel, det kan være hvad som helst. Så det er jo bare lige to helt forskellige alternativer. Det er, tag nogle klistermærker og gør det færdigt med det. Skær den her skabelon ud. Og så kan du selvfølgelig også bare male stjernerne op direkte med maling. Jeg går videre med at skære skabelonen, og så ses vi lige om lidt på den anden side, når jeg er færdig med at skære. Så har jeg skåret hele det her ud, og så fortsætter jeg sådan set bare med min svamp her med guldmaling på. Det kan godt være, at jeg lige skal have lidt mere maling på. Så altså indtil videre, der har vi sådan set kun malet med den her lille skumsvamp her. Hvis du får alt for meget maling på, og fik faktisk lidt rigeligt på der, så vil det sådan stå nogle meget tykke lag op, altså en meget grov struktur. Det kan du få til at gå væk igen, ved at du arbejder videre med din køkkensvamp, og så vender tilbage til det område, hvor der måske var lidt for grov en struktur på. Sådan. Med voilà. Så vil jeg lade det tørre, og så kunne jeg godt finde på at lige gå ind og rette lidt der, hvor der er plasket lidt ud nedenunder mine stjerner. Der er sådan nogle små bitte steder. Det er slet ikke nødvendigt, men det synes jeg, vi skal.